Ja, der er vi ankommet til Moskva, og det er fredag. Middagstid er kørtet fra træningspas. Vejret er ganske fint, selvom det blæser en smule her. Og det er jo ganske professionelt den her gang. Vi ligger lige i team designer. Man ikke bliver træt af at køre motorcykel, men det er altså ikke kun motoren, der laver arbejde. Vi tager et nye ind i garage. Vi har nogle naboer derovre. Det kan vi se henne af. Ja, der er. Og så går der nogen rundt. Der er masser af mennesker, der går rundt. Og hvad de går rundt efter med gule flag, det er det sgu ikke nogen, der ved. Fra hotellet, altså. Og deroppe bagved banen ligger, på den anden side af det bjerg. Selve byen. Grøn bakke der. Vi er i gang med anden træning. Fremragende gammel kommunistværelse, vi bor i, så jeg vil jo bede Søren, kunstkenderen Søren, om at fortælle lidt om det maleri, der er på vejen. Det er det smukke maleri. Kunne du ikke lige gå op og... Det vil være mig en fornøjelse. Jeg synes, det er så smukt, og det er sådan en... Man kan det. Så, jeg mener, det bør vi have med hjem, så vi kender det mange. Det er originalt. Det er vældig originalt, det her. Jeg har simpelthen aldrig set noget så originalt. Måske er der et pengeskab bag det. Nej, desværre. Vi ser her de blå farver, der, som vi også kan se, at bjergene er ude af vinduet. Helt naturligt. I hvert fald når den tunge røg hænger hen over dem der. Og den smukke bue her. Dristigt, dristigt vil jeg kalde det.